nutidens store øjeblikke. Blev grundlagt for mere end 100 år siden. Så scorer Køge det første mål ved Poul Erik Petersen, og stadion rystes af bifald. Vi var de første danske mestre, der ikke kom fra hovedstaden. Vi var blandt de første til at åbne fodbolden op for kvinder. Vi har fodret landsholdet med talenter. Nogle af de allerstørste. I 1975 blev vi mestre igen. Med et historisk hattrick i guldkampen. Vi går langt tilbage og gik forrest, da fodbolden blev professionel. I 2000 leverede vi den største sensation af alle. Herfølge skriver historie. Herfølge dansk mester for første gang i klubbens 79-årige historie. Vi er stolte af vores historie, vores bedrifter, vores ophav. Vi er taknemmelige for dem, der har skabt os. I dag er vi HB Køge. Stolte af fortiden. Vi